Han er 39 år, far til to og bor i Helsingør. Han er netop nu ved at færdiggøre sit pædagogstudie og har i årevis knoklet for de hjemløse i Nordsjælland. Han driver i dag hjemløsningen, hvor han sammen med 220 personer samler møbler ind og giver til dem, der har mest brug for det. Og så har han netop startet et nyt projekt for at hjælpe hjemløse, kaldet Koller. Køb en trøje, og vi donerer et stykke tøj til en hjemløs. Sådan foregår hans nyeste projekt, Koller. Og han er klar til at knokle endnu hårdere for de svageste, også i fremtiden. Denne ugens profil er Mads Wallin. Så står du med at høre, hvem er Mads Wallin? Mads Wallin er en 39-årig mand fra Helsingør. Far til to dejlige piger og pædagogstuderende. Vokset op i Nordsjælland. Så bruger du en stor del af din tid på at passe netværket Hjemløsningen, som du driver. Hvad er Hjemløsningen? Jamen, Hjemløsningen er en forening bestående af 220 medlemmer og en bestyrelse på 6 personer, hvor vi arbejder på at forbedre hverdagen for vores udsatte og hjemløse borgere i Helsingør. Ja. Hvorfor var det, du stiftede Hjemløsningen? Jamen, jeg stiftede Hjemløsningen, fordi at jeg arbejdede med nogle hjemløse mennesker, som vi skulle have ud og have en bolig, som vi skulle have ud af hjemløshed. Og der fandt jeg ud af, at når de så fik en bolig, så var det meget begrænset, hvad de fik af hjælp fra kommunen til at starte deres nye liv op. Og så fandt jeg ud af ved at søge mit netværk, at folk havde utrolig mange gode og brugbare ting stående, som vi kunne forære til de hjemløse, så de fik en reel chance for et godt liv i deres nye lille bolig. Du knokler meget med at hjælpe de allersvageste i samfundet. Hvorfor bruger du så meget tid og energi på blandt andet de hjemløse? Jamen det bliver jeg tit spurgt om, men det drejer sig simpelthen om, at jeg ikke kan lade være. Når jeg får lov til at hjælpe de her mennesker, så giver det mig et kick, som gør, at jeg kan simpelthen ikke lade være. Det giver rigtig fin mening for mig. Så det er egentlig det korte svar. Det er bare, at det... Og så drejer det sig også om, at når man mærker den velvilje, der er ude i lokalsamfundet til at hjælpe de her mennesker, så synes jeg også lidt, at jeg har en forpligtelse til at tage imod det og bringe det videre. Og nu er vi efterhånden ved at være sådan kendt i kommunen, og det betyder også, at vi får flere og flere henvendelser. Det synes jeg gerne, at vi vil bruge i foreningen. Hvad betyder det for dig at hjælpe nogle af dem, som har mest brug for det? Men jeg tror, at de fleste mennesker, der oplever det, som jeg oplever, når jeg er ude og hjælpe med at sætte en lejlighed i stand, den glæde, vi ser hos de hjemløse, gør et kæmpe indtryk på mig. Og ved at forære nogle ting, som vi har stående i en stue, og give dem videre til nogle mennesker, der har hårdt brug for det, i stedet for at smide det på lossepladsen. Det er så let at lige til, så det betyder rigtig meget for mig. Det må jeg indrømme. Ja. Så sidder du også bag projektet Koller. Ja. Hvad er Koller? Jamen, Koller er et projekt, der går ud på, at man kan købe en t-shirt, eller en jakke, eller en trøje. Og når man så køber sådan en beklædningsgenstand til sig selv, så forærer vi en tilsvarende til en hjemløs. Og det er jo simpelthen for at være sikre på at hjælpe til med, at de kan holde varmen i den tid, vi går i møde nu. Så kommer det af, at vi har oplevet, at hjemløse, der får en gave, de er ikke altid de mennesker, der holder flest fødselsdage og bliver tænkt allermest på. Og så har vi oplevet, at de bliver simpelthen så lykkelige, når man engang mellem tænker på dem og kommer med en lille ting til dem. Så det er lidt det samme som med hjemløsning. Det er der med at bringe lidt lys ind i hverdagen hos de her mennesker. Ja. Hvis hverdagen normalt er en lille smule grå og op ad bark. Ja, helt sikkert. Så hvad gjorde, at du startede Koller? Gennem mit arbejde med hjemløse har jeg jo set, at det er rigtig begrænset, hvad mange af dem har af tøj og hvad de har af ejendele. Så det er selvfølgelig et aspekt af det, dermed vi gerne vil være sikre på, at de har en varm trøje at tage på og eventuelt en jakke. Men noget andet er, at vi har jo også gennem hjemløsningen fået en masse tøj ind, som vi har givet videre. Og der har vi haft nogle,
nogle gange, hvor vi har leveret det her tøj ud, og de hjemløse, det ser det fuldstændig ligesom som en juleaften. Og det er jo den følelse, og det er jo den tanke, vi gerne vil genskabe, når vi kommer med vores trøjer og vores t-shirts og forhåbentlig også vores jakker nu her fremover. Ikke? Hvad er det så, du sådan gerne vil opnå med projektet Kolder? Sprede noget glæde og gør folk glade. Kolder sammen med hjemløsningen er jo simpelthen bare det med at bringe lidt lys og lidt glæde og lidt kulør ind i hverdagen hos de her hjemløse mennesker. Og det er simpelthen også det, som Kolder symboliserer. Kolder betyder jo kulør, og det er ligesom det, der er hele grundtanken i det her. Hvis vi kan gøre en lille forskel og gøre nogle udsatte og knap så ressourcestærke mennesker glade, så har vi opnået en del af vores mål. Og hvis vi gennem vores arbejde kan gøre, at bare én borger forbliver ude af hjemløshed og måske får startet et liv op i en lille lejlighed, så er vi jo bare lykkelige. Mm. Hvad er din baggrund for at arbejde med disse projekter? Det var et godt spørgsmål. Jeg arbejdede cirka 20 år i specialområdet. I det pædagogiske specialområde, hvor jeg har været vidt omkring. Og for lidt over 3 år siden startede jeg på pædagogstudiet. Og i den forbindelse, der begyndte jeg at nørde og læse og gå i dybden med alt, hvad der hedder lovgivning og hvad der var af tekster omkring socialt udsatte og hjemløse. Og jeg kan huske, da jeg læste, helt i starten læste jeg nogle avisartikler omkring de hjemløse, som hvor jeg egentlig sad med sådan en uretfærdighedsfølelse og tænkte, der må vi altså kunne gøre det lidt bedre. Så har jeg læst alt, hvad der er på området, og hvad man kan finde af litteratur og tv-serier og dokumentarer. Og så har jeg været så heldig at være et halvt år i praktik på et havebær ude i Hornbæk, et dejligt sted. Så det er sådan set min baggrund, og så tror jeg bare, at jeg er et helt almindeligt menneske, der har en lyst til at prøve at gøre en forskel for nogle mennesker. Så det er sådan set min forudsætning, og jeg tror ikke i det store hele, at man behøver nogle specielle forudsætninger for at ville hjælpe nogle andre eller gøre en forskel. Og så har jeg været så privilegeret, at når jeg har været ude og spørge om hjælp i lokalsamfundet, så har jeg aldrig nogensinde fået nej. Så når man har været ude og spørge, om der er nogen, der kunne hjælpe med et lager, eller der er nogen, der kunne hjælpe med at lave en hjemmeside, eller nogen, der kunne hjælpe med et eller andet, og hjælpe på et af vores depoter, jamen så har alle sagt ja. Så forudsætningerne behøver ikke at være særlig store. Det er jo meget fedt jo, altså så ved folk jo, det går til et godt formål, ikke? Ja, det tror jeg også. Og folk har fundet ud af, at der faktisk er et sted, når de står med en sofa eller et bord eller et fjernsyn, og de ikke ved, hvad de skal stille op med dem, så har de nu et sted, hvor de kan aflevere tingene. Hvordan ser fremtiden ud for hjemløse i Nordsjælland? Altså hvis du kigger på prognoserne, så ser det skidt ud. Det er jo sådan, at der er sket en stigning i antallet af hjemløse i Helsingør Kommune på næsten 40%. Og det er, ja, det er drastisk. Det er virkelig mange. SFI, som er noget, der hedder Socialforskningsinstituttet, de laver jo hvert andet år sådan en tælling af hjemløse, hvor de går ud og tæller i de kommunale institutioner. Og hvem der er registreret hjemløse, de er jo kommet frem til, at vi nu har 5-76 hjemløse i kommunen, hvor vi for 2 år siden havde lidt over 50. Og det synes jeg er en voldsom stigning. Man skal så lige tage højde for, at det tal er kun det antal hjemløse, som er registreret på en hjemløseinstitution. Hvis du vil frem til et realistisk tal, så siger SFI også, at man skal gange det her tal med 2,5. Så det er jo et ret højt tal, vi har med at gøre. Så prognoserne på den måde ser skidt ud. Og det, der er værst af det hele, det er, at vi ser en voldsom stigning af unge hjemløse, som samfundet ikke rigtig formår at gribe. Og de her unge mennesker, det er tit nogen, som også bliver kaldt sofasurfer. Og det betyder, at de surfer fra den ene sofa til den anden sofa og ikke har noget fast sted at være. Og man er jo rigtig bange for, at de her unge mennesker er nogen, som så vil komme til at gå på gaden inden for den nærmeste fremtid. Så det er jo et stort problem, men omvendt så vil jeg også sige, at Helsingør Kommune, de prøver jo at gøre noget her i løbet af næste år. Der håber vi får 6 skæve boliger ude i Hornbæk,
hvor at man kan flytte nogle hjemløse ind, og hvor man kan bakke op med noget socialpædagogisk støtte. Og så det sidste nye, jeg har hørt, det er, at man sammen med et boligselskab i kommunen vil lave nogle unge boliger. Men det er meget, det er lidt komplekst, og det er svært. Altså det, der er sket her inden for de sidste 9 år, det er jo, at de relevante boliger, vi har i landet i det hele taget, til de hjemløse, de boliger, som de hjemløse kan betale, de er jo forsvundet med 70% på 9 år. Og det vil sige, at nu hvor man samtidig mærker et pres for den nye kontanthjælpsreform, så er der ikke særlig mange boliger, man har råd til at bo i og betale for. Og det gør, at man bliver presset ud i problemer, ikke også? Så hvordan ser det ud? Det er svært at spå, men Helsingør Kommune har nogle ansatte, der knokler en vis legemsdel ud af bukserne for at hjælpe de mennesker her. Så må vi se, om det er nok. Ja. Som du lige har siddet og forklaret, så har du nok at se til både med hjemløsningen og med kolder. Ja. Hvordan ser fremtiden ud for de projekter? Men altså, med udgangspunkt i, at alle vil hjælpe, så er det jo svært lige at overskue, hvad sker der i morgen, og hvad sker der i overmorgen. Vi mærker en rigtig stor opmærksomhed på projekterne lige nu. På fredag skal jeg for eksempel i hjemmet, dame-kvindemagasinet, hvor vi har fået en eller anden pris, som vi skal overrække. Og der kommer man ud til 350.000 læsere. I har fået opmærksomhed på projektet. Og så jo flere, der snakker om de ting, vi gør, jo større mulighed har vi for ligesom at bringe det ud. Men vi har ikke nogen konkrete planer for fremtiden. Vi tager sådan en dag ad gangen og ser, hvad fremtiden bringer. Og så er vi selvfølgelig altid åbne for inputs og idéer, og når folk de kommer og vil hjælpe projekterne. Det er jo også fedt. Det er fantastisk. Vi har lige søgt en kassevogn til projektet, så vi selv kan komme ud og hente bohave og aflevere det på herberger hos de hjemløse. Og der var der en lokal erhvervsdrivende, der ringede mig op og sagde, om de kunne få lov til at betale den her kassevogn, hvis de kunne få en lille reklame på bilen. Og det er den velvillige, vi hele tiden møder, hele vejen omkring os, lige meget hvem vi snakker med. Så man kan sige, fremtidsudsigterne, hvis det fortsætter med det, de er jo ret gode. For at hjælpe de her udsatte mennesker. Ja, det er et godt formål. Det synes jeg. Så vil jeg slutte af med at høre, hvordan ser fremtiden ud for dig? Jamen om 3 måneder, der er jeg færdiguddannet pædagog. Og ellers så er det lidt ligesom projekterne. Jeg tager en dag ad gangen. Jeg skal selvfølgelig ud og bruge min pædagoguddannelse og har nogle planer omkring det. Og så gælder det om at få kombineret job og børn og de her projekter, så det hele det går op i en højere enhed, og vi får hjulpet flest muligt. Ja. Og ellers, ja, som sagt, så tager vi en dag ad gangen, og så ser vi, hvad der åbner sig af muligheder, og hvad der sker. Så det er fremtidsudsigterne. Jamen, tusind tak, fordi du gad at være med. Det var så lidt. Tak, fordi I havde lyst til at snakke med mig. Æren er helt på min side i hvert fald. Det er godt.